til 70'erne. Og hvis man nu skal forstå det uden at være landmand, så er det en majtærsker. Lige nok det. Yes. En gammel en, ja. Og hvordan synes du, det er at køre sådan en her? Det er fantastisk. Nu er jeg vant til at køre en stor til daglig, og så komme ud og sidde her i det fri, og høre den brumme, det er fandme dejligt. Og nu i dag er der jo så en masse mennesker, der er budt ind også. Hvad betyder det for dig, det her med også at kunne vise det frem? Ja, for det første, så er det sjovt at vise det frem, når vi bruger lang tid på at gøre det klar op til høstdagen, og vi maler og smører og gør ved. Og så alt det stille andet, så er det sjovt, at der er nogen, der gider at komme og kigge. Og så især at se alle de børn, der kommer og kigger, det er sjovt. Og jeg kunne forstå, at det er din far, der har det her også. Altså, er det også for at have noget sammen, eller hvad? Jamen, jeg er jo vokset op med det, og så er hans interesse nok smidt af på mig. Og så har vi det jo sammen. Så er vi lige steget ombord på turvognen her, og Ole, det er jo egentlig dig, der har hele matriklen her. Hvordan kan det være, at du lægger jord til det? Jeg synes, det er sjovt sådan noget her. Og ligesom for at få land og by sat lidt sammen. Dem fra mange fra byen her, de ved slet ikke, hvad der sker ude på landet. Nu kører vi lige forbi sådan en maskine her. Kan du ikke lige prøve at fortælle mig lidt om, hvad er det, der foregår? Jamen, det er en, der presser hallen. En gammel. Og det er jo en fra, den er jo tilbage fra 60'erne og 70'erne. Det man kalder lavtryksballer. De var sådan lavere end de andre, og ikke presset så hårdt sammen. Og det var typisk som man gjorde. Så stod der en mand i vognen, og så har vi jo, jamen så kan vi så gå over til den, vi kører forbi nu der. Det er sådan en ballekaster. Det er sådan en nyere model, hvor man presser baller nu på jorden, og så har man den der kan kaste dem op i vognen. Så skal der kun én mand til. Og det er jo sådan en udvikling lige så stille fremad. Men det er jo det, vi ligesom brænder for. Det er jo det gamle der, som vi kan huske fra vores barndom. Tak skal du have. Lad os da lige prøve at høre herovre. Hvordan kan det være, I er taget herud? Det er fordi min nevø, han elsker traktor. Han synes, at traktorer det er bare det bedste i verden. Og så tænkte vi, at han skulle med herud, fordi vi har også været en del af det før. Og det har egentlig været lidt en tradition, at vi skulle herud. Og så skulle han jo selvfølgelig også opleve det nu, hvor han er blevet 2 og kan forstå det lidt bedre. Hvor har vi ham? Er det nevøen, der sidder der? Nej, hvor skønt. Han har også lige fået en lille traktor med. Ja, det var da en forrygende idé. Og du siger, I har været her før. Hvad er det, der gør, at I kommer igen? Det er bare hyggeligt. Det er hyggeligt at sidde og se på, og så kan man lige tage et stykke kage og en kop kaffe, og så løber han jo rundt, som det er. Knud Erik, du er en af dem, der er kommet i dag, og du fortalte mig, at du faktisk har sådan en her derhjemme. Ja, det har jeg. Hvad er det for en maskine? Jeg har et lille stykke skov, hvor jeg bruger den. Og den skulle være fra omkring 1987. Så den er jo ved at være oppe i årene. Ford 3000, ja. En Ford 3000? Ja, og der er jo bare 3 cylinder i sådan en, og det kører rigtig godt. Ja. Og hvordan kan det være, at du er taget herud sådan en dag her? Jamen, det tænkte jeg også på. Jeg ved jo lige præcis, og jeg har været her hver år. Det ved jeg sgu ikke. Man vælger jo det bedste alternativ. Jeg kunne ikke finde på noget, der var sjovere. Og jeg kan se, at jeg er ikke den eneste, der er rigtig mange gæster. Du fortalte mig, at du selv er fra landet. Ja, født på et bitte husmandssted med 6 køer og lidt høns og hvad var 2 heste. Ja, det var det 2 heste, og så en furt plov, det har jeg da prøvet, og spraye møg og alt sådan noget. Så der er sket noget udvikling, så der ved noget. Der er masser at se på udenfor, men herinde i maskinhuset, der er der faktisk også gang i lidt forskelligt. Jessen, du sidder her med din bror. Hvad er det, I har gang i? Vi kører og plover og haver i mark herinde. Og hvad er det for nogle modeller? Jeg kan forstå, det er nogen, I selv har været i gang med at bygge.
Det er mere eller mindre hjemmelavet modeller. Den, der kører med plov, den er ren hjemmelavet. Det er 2-3 år at lave sådan en. Det var ikke så let. Nej, den er så 23 år gammel nu. Og hvordan startede den interesse? Stille og roligt begyndte vi med modelskib og så lastbiler og begyndte at lave lastbiler selv. Og nu er vi bor midt på en mark, så det, traktor det var en naturlig ting, og så begyndte at lave også. Så den første blev lavet i 86. Og så senere er det kommet lidt mere til. Og er det hele noget, du laver med brormand, eller? Ja, vi laver så hver vores model. Så. Og hvad betyder det at have en at dele det med? Det er så det er fint. Så kan man lige dele idéerne også, hvad man har. Pludselig så er forbindelse med en del tyskere op, at der går meget ind i det her også. Hvor meget handler det om processen, og hvor meget handler det om det færdige resultat? Det er sådan set mere om at få det bygget til det ligner og kan arbejde som rigtigt. Når den så er færdig, så er den knap så interessant. Så kan man lege med den, men ellers ikke andet. Og vise den frem sådan en dag her? Ja. Veteranhøstdagen. Vi er til veteranhøst, den kører bare derude af.